Hej, velkommen ombord. Mange tak. Håber du nåede din rejse. Skal jeg nok? Hej, velkommen ombord. Mange tak. Håber du nåede din rejse. Det gør jeg. Jeg skal på side her. Jamen dejligt. Hej. Hej. Hvad skal du så i Kina? Jeg skal på businessrejse. Nå, okay. Vil du have lang tid turen tager? Jeg hørte den kun tager 12 timer. Det var godt nok hurtigt. Hvad skal du så i Kina? Jeg skal bare over til din familie. Hello, it's Captain Chris speaking. We will be taking off shortly. We will be landing in Shanghai 12 p.m. It is currently sunshine and 15 degrees. I hope you all get a pleasant flight. Hej, det er stewardesse. Vi letter lige om lidt. Vi kommer til at lande i Shanghai cirka kl. 12, hvor der er fuld sol og 15 grader. Håber, at I alle sammen får en rigtig behagelig tur. Og jeg er også ved at være sulten nu. Hvad med dig? Ja, jeg er også ved at være rigtig sulten. Skal jeg ringe efter stewardessen? Det er en god idé. Her er der en menu, så kan I finde ud af, hvad I gerne vil have. Mange tak. De burgers er altså virkelig lækre ud. Ja, skal vi ikke bare tage 2 af dem? En god idé. 2 burger, var det det, I skulle have? Ja, mange tak. Her, værsgo. Tak. Det er så imponerende, at man kan få så lækker mad på fly. Ja, det er så lækkert der. Flying with SAS. Tak fordi I fløj med SAS. Tak for en dejlig tur. Det var så let. En dejlig tur, det var. Ja, der var perfekt service, og det gik rigtig hurtigt. Så der er det god mad også. Approximately 12 p.m. Det er så imponerende, at man kan få så lækker mad på et fly. Ja, det er virkelig lækkert. Det er så rigtig godt. Approximately take off shortly. It is currently 12 degrees Fahrenheit in Shanghai. Hej. Hvad skal du så i Kina? Jeg skal... Stop. Nej, okay. Hello, it's Captain Crew speaking. We will be landing currently. Ej, hvor er det dejligt med så fuld fly.